Okay, du lytter på Radio Melodi. For fanden sand din med til et om på den her, der sådan ud under det her, at hente over et godt, som kan villet. Der er rap show igen. Det er rap show, vi har en gæsterapper. Yep. Han hedder MC. Eller MC. Jamen, jeg kan ikke forstå, at han bare hedder MC. Ja, M-S-E-E-E. Ja, det staves jo sådan. Nå. Så det må være MC. Men det ved jeg sgu ikke. Men skal vi ikke prøve at få ham i studiet, så spørger man sammen? Vi vil starte med at høre hans nummer. Ja. Og nummeret som, hvad var det han hed? MC. Det hedder vist, så vidt jeg kan se her, det er lidt svært at læse. en rigtig pladedag. En glad pladedag. En rigtig glad pladedag. En glad, rigtig glad plade. Men der kommer en rigtig glad plade af. Ja. Det var sådan lidt, så var det lige lidt skørt til pigerne der. Ja, lidt skørbu til pigerne der. Nå, men den skal vi høre først, og så skal vi snakke med MC. Snart skal vi alle sendes afsted. Smørblomsten summer, og bien skal med. Sørensen er der sort, og spurven synger. Som aldrig før har vi drønet i vores gynger. Jeg betræder græsset med listesko, og slagteren slagter surt sin sortbrudede ko. En barnevogn kommer forbi, mens den dytter i koens horn. Slangerne slanger sig som sivne i søen, og nu har de også fået en vandreklit på møen. Som sur sød mælk synker jeg sæden. Sirligt slapper jeg af med en sød tøs på låret, mens jeg trækker mine bukser ned og viser hendes såret. Med maskingeværets susen for øren lægger jeg frejdigt mine klunker op i trillebøren. Skovlen skovler og spaden spader. Låten fra min tarm i kæmpe kaskader. Jeg spiser en sandwich og tømmer min tarm. Låten er tyk, så tyk som en arm. Mit skinneben knuses som snot mod et S-tog. Den uniformelle lyd af en frostsprængte vagina giver indtryk af en frysetørret vakuumpakket bagtarm. Jeg nyder dit bagagerumsfarvede hår, mens jeg nipper forsigtigt i dit ene sår. Mens jeg triller med tungen i dit vagina-hår. Pop music sunshine. Sød tøs, sød tøs. Sikke en glad dag. Se hvor en sød lille sommer lægger sild. Sommeren synger som skørt skridtkød. Den steger sagte over septembersumpens ild. Trommerne sagte brusen. Tatarm, tatarm, tatarm. Okay, det var så Den var der. MC og nummeret en rigtig glad plade i dag. Og den var glad. Jamen, det var jo et ganske fremragende nummer. Ja, det udsprunget sig fra dengang jeg var i studiet. Ja, jeg kunne godt lige tænke mig at høre, hvordan man helt nøjagtigt udtaler dit navn, kunstnernavn. Jeg siger tak, fordi jeg måtte komme. Tak skal I have. Tak, fordi jeg måtte komme. Ej, jeg synes bare, det er så sjovt, når folk griner, for der er altid noget at være glad af. Det er derfor, jeg har kaldt den plade en glad dag. Hvordan man sådan helt nøjagtigt udtaler dit kunstnernavn, kan du Se det der, se det mikrofonstativ. Ja. Sikke sødt. Sikke sødt det er. Jamen, så, ja. det er ligesom, at det står og kigger på os. Jamen. Hej, mikrofonstativ. Jeg vil lige spørge om noget. Se. Hvordan hvorfor udkommer din plade ikke på menuen? Altså, det er fordi, at dengang jeg var i pladestudiet der, hvor det var sådan en dejlig dag, vi kiggede rigtig på mixeren. Det var sådan en stor en, det var sød mixer.
Og så havde den sådan en masse sideknapper, man kunne trække op og ned, op og ned, op og ned. Og så kunne man rykke fra den side til side fra den med den. Det var sød. Den var rigtig sød. Nå. Hvorfor, okay, men jeg kan også jeg kan prøve at... Så var der sådan nogen, hvor der kom lys i. Det var sød. Så kom blinkede det lys med sød der. Det var sød. Nå. Hvorfor er dit nummer ikke lavet i 3/4? Så det var fordi, det var det eneste, den søde mixer, den kunne ikke det. Den kunne ikke lave sådan noget det. Hvad er det, nu kan jeg se det jo ikke på den plade, vi har fået, eller se det, vi har fået fra, der står ikke noget pladselskab. Hvad hedder det pladselskab? Er det et dansk pladselskab? Ja, det er noget, jeg selv har lavet. Det hedder sødplader. Sødplader. Okay. Jeg tror nok. Jeg synes bare, det er så sødt, når du griner. Du har sådan en sødt Jeg tror, jeg bliver nødt til at rykke din nosse af og betale den kød. Ej, det var sødt. Ej, det var sødt sagt. Okay, der er ild i mig. Hjælp!